Men et sted, hvor de ikke er sluppet for billigt, det er på Herningsholm Gymnasium. Det er selvfølgelig Herning. Herningsholm, det lyder lidt som Herlufsholm. Er det en kostgymnasiumskole? Jeg tror, det er et HTX-gymnasium, blandt andet. Så er det ikke det samme. Så det vil sige, at det er meget drengedomineret. Der er selvfølgelig masser af fyre, der gerne vil have noget med teknikken og fysikken og kemien at gøre, og hvad der ellers er på en HTX-uddannelse. Du kunne godt have gået teknikkens vej. Nej. Jeg kan ikke, mine fingre er for dårlige. De er for fedtet til at sidde og bakse med teknik. Det ruster. Men de vil selvfølgelig gerne have lidt mere diversitet på sådan en skole her, fordi sådan en skole fungerer jo ikke, hvis der ikke er lidt samspil, og der er nogle piger og sådan noget. Så man har prøvet at lave et tiltag for at lokke pigerne til. Det har kostet, hold lige fast, nej, det venter med at sige. De har lavet et lille tiltag. Robotten kan programmeres til at bruge kropssprog, vise følelser. En investering, som skolen håber har en effekt hos de kvindelige elever. Hej, jeg vil gerne have flere pigevenner. Der bliver eksperimenteret og programmeret. Hvad skal jeg gøre i dag? Opmærksomheden her i HTX-klassen går til den nye elev. En elev, der viser følelser og gerne skulle blive damernes ven. Den er jo rigtig, rigtig sød og nuser, og det tror jeg også kan være en måde at bare vække den der førstehåndsinteresse, som gør pigerne. Det er sådan en lærer, det her. Det er ikke Charmen en elev. har den lille fyr fået styr på. Men denne investering på 100.000 kroner skal gøre andet end skabe godt humør. Den skal nemlig få flere piger til at interessere sig for IT. Men det får ikke umiddelbart pigerne til at stå i kø for at programmere den. Er det ikke noget, der sådan gør det lidt spændende for pigerne? Ej, altså det er nu mest fagene, der vælger, hvor man tager uddannelsen. Er der kommet flere piger i HTX-klasserne? Ikke målbart. Nej, ikke nu. Ikke lige målbart. De har altså købt en robot på størrelse med en 1,5 liters colaflaske til 100.000 kroner. Og den her robot skal... En lille robot? Ja, en lille bitte robot. Den lyder sød. Og den lille robotfyr står så på bordet her i klassen. Der er kun én jo, for den koster lige 100.000 bobs. Og så kan den for eksempel sige, jeg vil gerne have flere pigevenner. Det er jo lidt ligesom dig i gymnasiet i virkeligheden. Det er jo præcis mig. Jeg kostede bare ikke 100.000. Jeg var meget billigere drift. Det er et meget, meget grotesk show. Og jeg synes, det er endnu et bevis på det her, når voksne mennesker skal bestemme, hvad unge vil have. Jeg vil gerne have flere pigevenner. Det er så latterligt. Man har lyst til at køre hele vejen til Herning og tage deres pisserobot. Nej. Nu skal du ikke gå amok på en måde. Jo, det er latterligt. Undskyld mig. Jeg synes, det er fantastisk. De har en idé om, at de gerne vil have flere kvinder. Du det ved er jo, skide godt set. Piger i den alder forelsker sig jo hvad som helst. Men fandme ikke en dum robot til 100.000. Der sidder der nu nogle nørdede drenge selvfølgelig og piller ved den robot. Og vil gerne omprogrammere den, så den kan sige røv eller et eller andet. Ja, jeg skulle til at sige, hvis jeg gik der, så giv det en nat over weekenden, så sagde den, shoot mig. Ja, og det er latterligt. Sorry. Det er en fin idé her i 12 gymnasium. Det er genialt. Det er bare en latterlig. Det er billigt sluppet også, Esben. Og 100.000? Ja, jamen, altså hvad er 100.000 nu i dag? Det er ret meget, hvis du tænker på en skolegang. Du kan få et par Air Yeezys, 2'eren på eBay. Så i Lars Løkkesund, der kan du få, hvis du er mig, så kan du få et par sko. Jeg vil kunne få en del sko. Du kan ikke få den der Red October, altså den røde. Den er nærmest, altså, den kan du ikke købe for penge. De skulle skamme sig over på Herningsholm Gymnasium og så smide den robot ud. Nej. Kunne du ikke smide den ud og sende den herover? Jeg vil have flere pigevenner. Shoot mig. Altså når dem der på Herningsholmen ikke engang må få en robot til 100.000, så skal borgmesterfruen jo heller ikke rejse med til Solvang. Jeg synes jo godt, de måtte have den robot. Jeg synes, den er fed. Der er lige blevet meldt ind på Twitter, at de altså har droppet skituren for robotten på skolen. Det er latterligt.